Du lytter til Radio 4. Velkommen til morgen. Er der et problem med negativ social kontrol i det offentlige som følge af islam og mellemøstlig kultur? Ikke hvis man spørger vores næste gæst, som er dig, Jan Hoby. Godmorgen. Godmorgen. Næstformand i Landsforeningen for Socialpædagoger. Du har skrevet på det sociale medie X følgende citat: problemer omkring islam, muslimer og mellemøstlig kultur er noget, som politikere og meningsdannere opfinder for at skabe falske modsætninger. Så skriver du senere: offentlige ansatte møder mange udfordringer i deres arbejde, men islam, muslimer eller mellemøstlig kultur udgør kun et selvstændigt eller stort problem, hvis man er til konspirationsteori. Det skriver du efter og på trods af, at der er en rapport fra Nationalt Center mod æresrelaterede krænkelser, der i slutningen af sidste uge udgav en forundersøgelse, som inkluderer 25 konkrete beretninger fra mennesker, der enten selv har udøvet eller har muliggjort negativ social kontrol. Er det politikere og meningsdannere, der har opfundet de 25 konkrete beretninger om negativ social kontrol? Nu er der en del af de beretninger, som er angivelige. Altså, jeg vil bare sige, at hvis du leder længe nok, så kan du finde alt muligt. Men det, der jo er framingen her, det er, at det politiske panas med særligt islamofobiske socialdemokrater i spidsen forsøger igennem en årrække at skabe en modsætningsforhold mellem muslimer og alle andre danske borgere. Og de forsøger at konstruere en konflikt, der handler om, at vi har nogen, der er femte kolonne personer i den offentlige sektor. Og på den måde, så kan man sige, at den socialdemokratiske regering bruger i realiteten Frederik Vads såkaldte tredje kendelse om alt mellem himmel og jord, til i realiteten at finde nålen i høstakken. Og hvis du leder længe nok, så skal du nok finde noget. Men jeg vil bare sige, at det her, det er ude af proportioner. Det er at skyde gråspurve med kanoner. Men jeg kan godt forstå, at Berlingske kører den, og Jyllandsposten kører den, og mange meningsdannere gør det. Jeg har været i dialog med masser af mennesker, men de har ikke kunne præstere valide argumenter. Nu repræsenterer jeg 12.000 offentlige ansat, primært ansat i Københavns Kommune og i det gamle Københavns Amt. Og mange af de medlemmer, jeg repræsenterer, de er muslimer og er velintegrerede. De er demokratiske. De har en fuld forståelse af, hvad de i hvert fald knæsatte demokratiske principper, Danmark bygger på. Og derfor så støder det på mig alvorligt på manchetterne, fordi at hovedparten af de medlemmer, som er muslimer, i det min organisation og i det forbund, som jeg er en del af, der hedder FOA, de bliver udsat for daglig hets og motivforskning og stråmænd og omvendt lommeteori, og derfor er vi jo nogen, der bliver nødt til at sige fra. Problemet er bare, at jeg er ikke samme rækkevidde og mulighed for at komme i pressen og modgå de forbrængede billeder, som Frederik Vad og en del af lederskribenterne på Berlingske turnerer rundt med på de sociale medier. Og det kan man bare sige, det siger jo bare noget om, at det her, det er en politisk konstruktion. Det er og for mig er det også en konspirationsteori, som i realiteten fisker i samme brønd som alternativ for Deutschland eller de mest rabiate typer af Dansk Folkeparti. Du siger mange ting i det her, Jan Hoby. En af de ting, du siger, det er, at det giver nogle forvrængede billeder. Lad mig lige gå tilbage til det citat, jeg havde med, som du selv har skrevet. Ja. Problemer omkring islam, muslimer og mellemøstlig kultur er noget, som politikere og meningsdannere opfinder. De her 25 konkrete beretninger i den rapport, jeg nævnte før, om negativ social kontrol, som vedkommende enten selv har udøvet eller har muliggjort, er de opfundet af politikere? Jamen, der står i rapporten, der er angiveligt. Det skal jo tages med en vis gram salt. Det understreger rapporten jo selv. Så det her med, at påstand mod påstand, det er jo påstand mod påstand, det vil sige i fagforening eller i den offentlige sektor. Det er en sag, der bygger på påstand mod påstand. Og udgangspunktet er her, at det er svært at verificere dem jo. Men hvem er det, der påstår, at det ikke er sket, siden det er påstand mod påstand? Der er nogen, der giver indberetninger, førstehånds vidneberetninger omkring, at der bliver udøvet negativ social kontrol, enten fra vedkommende selv, eller fra mennesker, som har muliggjort, at andre kan udøve negativ social kontrol. Hvorfor er det påstand mod påstand? Hvem er det, der påstår det modsatte? Det er angiveligt. Ikke? Det bliver understreget, at det er angiveligt, og det skal tage med en række forbehold. Det er jo det, rapporten understreger. Og det er jo fordi, at der er tale om vidneberetninger. Ja, men nu er det ligesom med Frederik Vad. Han modtager mange spændende mails om alle mulige problemstillinger. Og derfor kan man bare sige, at så tager man det for trone. Nu sidder jeg også tit og har... Så man skal ikke stole på de beretninger, der er givet til Nationalt Center mod æresrelaterede krænkelser? Jeg vil tage dem med en vis gang sag. Ja. Hvorfor? Ja, for jeg har jo lige svaret, at det er jo bare nogen, der sender ind. Det er jo derfor, at rapporten beskriver det her med, at det er angiveligt.
Det er ikke verificeret. Så udgangspunktet er, at alle kan jo påstå et eller andet. Og det er jo det, der taler sig ind i et narrativ, og man her tager det for troende, at det er validt, det er vandtæt, det er holdbart. Og udgangspunktet er, at vi kan ikke have den form for dokumentation, der realiteten laver en stråmand, eller på noget, der angiveligt er sket, at nogen har oplevet. Der er formentlig en del offentlige ansatte, som nogle gange, hvis professionel og faglig dømmekraft rammer forbi skiven, men den mulighed eksisterer for alle typer af offentlige ansatte. Jan H.B., bare lige for at forstå dig, tror du, at de 25 konkrete indberetninger, eller i hvert fald nogen af dem, er mennesker, der har givet falske indberetninger for at tegne et billede, der går imod, hvad du synes? Nej, jeg tænker ikke, de er falske, men de kan have haft en oplevelse. Jeg kan ikke tage folks oplevelser fra dem, men dertil at gøre det til et selvstændigt problem, der siger, at det her det er bare toppen af isbjerget, der er det jo, at det er ude af proportioner. Men jeg kan jo ikke tage folks oplevelser fra dem. Jeg ved ikke, om det er falsk, men jeg kan jo bare sige, at jeg har siddet med masser af sager, hvor der har været konflikter på arbejdspladser i den offentlige sektor, hvor medarbejderne har haft et perspektiv på, hvad nogle andre kollegaer har gjort, eller hvad lederen har gjort. Og der er det jo bare nogle gange sådan her, at oplevelser er ikke nødvendigvis en til en den faktiske sandhed. Og det bliver jeg nødt til at sige, at alle de her oplevelser er jo også på sociale medier. Hvis jeg skriver de ting, jeg gør, så kommer der nogle stykker, der siger, at de også er offentlige ansatte, og de har også engang oplevet. Og så beder jeg bare om at sige, hvor, hvornår og hvem. Skulle de gå og filme altså alle de møder, de er med til? Det kan man sige, at TV2 har jo lavet masser af skjult kamera. Altså det har Frihedsbrevet jo også lavet. Altså der er masser af folk, der laver sådan noget gravejournalistik, som prøver at finde ud af, om der egentlig er røv i bukserne. Og der vil jeg bare sige, at hvis man vil det, så må man gøre det. Men jeg synes, det er en kollektiv stigmatisering af alle de danskere, som er muslimer, som arbejder i den offentlige sektor. Og jeg vil bare sige, at det er det, der er problemet. Det er den fatwa, som Frederik Vad har udstedet mod alle offentlige ansatte, som har muslimsk baggrund. Jeg vil bare sige, at den er falsk. Altså en fatwa, det er det her med, at man har lov til at dræbe andre mennesker. Ja, men prøv at høre, det er jo muslimer i det land er udsat veldokumenteret for racisme og diskrimination. Og når toppen af poppen i dansk politik i realiteten kører en vedvarende kampagne, så er det jo klart, at så er der nogen længere nede i systemet, som i realiteten tænker, at det er en legitim grund til at spytte på muslimer, råbe alt mod af dem, chikanere dem og diskriminere dem i nattelivet, på job og alle mulige andre steder. Så selvfølgelig bliver de nødt til at tage ansvar for deres sygelige hets og racisme mod mennesker med muslimsk baggrund. Du beskylder jo problematiseringen af det her som værende en konspirationsteori, og så vil jeg bare høre, om du egentlig ikke selv skylder at underbygge, at problemerne omkring islam, muslimer og mellemøstlig kultur er noget, som politikere og meningsdannere opfinder, når man kan se konkret i den her rapport, at der for eksempel er et eksempel, hvor en sagsbehandler i en kommune til samtale med en ung pige i en æresrelateret konflikt, ifølge interviewpersonen rådgiver pigen til ikke at flytte på krisecenter med følgende begrundelse, citat, det gør vi arabere ikke. Det er angiveligt. Jamen, er det ikke dig, når du siger, at det er noget, de opfinder, alle de her ting, er det så ikke dig, der skylder at påvise, at det her, det passer ikke? Nej, altså prøv, det kan godt være, at de har oplevet det, men vi har ikke fået modparten, den socialrådgiver, som man angiveligt skulle have sagt det her, vi har ikke fået vedkommendes synspunkt på det her. Det er jo det, der bliver en gratis omgang. Og det er det, der er problematisk. Sådan kan vi ikke have et retssamfund. Er der nogen, der i realiteten har en oplevelse, melder det ind til en myndighed, og så derefter så står det til tronen. Men man har ikke hørt modparten. Hvad var det, socialrådgiveren i virkeligheden sagde, og hvad var man hørt? Det er jo sådan et interview her, ikke? Det er meget muligt, at jeg siger noget, som nogen ikke hører, men det er også meget muligt, at nogen hører noget, jeg ikke har sagt. Det er den her form for kommunikation. Der findes ikke forståelse. Der findes kun grad af misforståelse. Og udgangspunktet er, at alt kan twistes. Udgangspunktet er her, at det overordnede billede, det er det her med, at muslimer i Danmark bliver udsat for en uberettiget hets og mistænkeliggørelse. Og det er jeg bare en af de få, der stiller mig op og siger, at det holder ikke. Jeg kan modsat Frederik Vad og mange af de andre typer her, der sidder i Folketinget. De omgås ikke muslimske danskere til hverdag. Det gør jeg. Hvor ved du det fra, at de ikke gør det? Ved du hvad, så havde de et andet billede af dem. Hvor ved du fra, at de ikke omgås muslimske danskere til hverdag? Det er dig, der efterspørger dokumentation hele tiden. Det er da en meget voldsom påstand mod mennesker, som berører området til daglig. Nej, for hvis Frederik Vad og dem, der i realiteten hetser mod muslimer, hvis de har kontakt med muslimer, ligesom med borgmesteren i Høje Taastrup eller Ishøj, hvor at halvdelen af borgerne kommer af indvandrere osv., der er en splittelse i Socialdemokratiet omkring synet på de her ting.
Men hvor ved du fra, at de ikke har berøring med muslimske danskere til hverdag? Det ved jeg heller ikke, men jeg vil bare sige, hvis du har omgang med muslimer, danske muslimer, i dit fritid, i dit arbejdsliv, og nogle mennesker, som arbejder i den offentlige sektor, så vil du vide, at der ikke er fugls føde på den her problemstilling. Okay. Jeg skal bare lige forstå, i rapporter som dem her, der kan man aldrig bruge konkrete indberetninger om for eksempel negativ social kontrol. Det kunne også være noget andet. Det kunne være, at man er blevet udnyttet seksuelt. Med mindre, at der er dokumentation for, at den konkrete begivenhed er sket ved for eksempel overvågning eller en videooptagelse. Jamen, hvis nu der er en konkret sag, nu tager vi den bare sådan helt nøgtern. Hvis der er en sag, hvor en offentlig ansat har sagt eller gjort noget, så er det jo sådan, at hvis man skal gøre noget ved det, der skal have en tjenestelig sanktion, så skal der faktuel dokumentation på. Og hvis det er rigtigt, at en socialrådgiver har sagt det her, så er det jo sådan, at det kan medføre en tjenestelig sanktion. Man kan kun tale om problemer, hvis det er med sigte at få en tjenestelig sanktion, eller hvis det er med sigte for at gøre noget ved problemerne. Altså det er sådan, at offentlige ansatte har pligt til at overholde visse regler. Og udgangspunktet er, at hvis man for eksempel mener, at man har været udsat for en uberettiget behandling for en offentlig ansatte, uanset hvad det er, så er det jo sådan, at man har ret til som borger at lave et notat på det, og videregive det til den pågældende medarbejders chef. Det er offentlighedslovens paragraf 13 stykke B. Så udgangspunktet er, at der er masser af ting, og hvis ikke man gør det, så kan ens oplevelse af begivenheden, så kan den ikke bruges til noget. Det må man sige, det gør den her rapport, og det er jo det, som Socialdemokratiet og Kaare Dybvad nu siger, at de vil lave sætte 2 millioner til en yderligere undersøgelse. Det er det jo så. Så det kan man godt. Det er jo derfor, vi har debatten. Men er det dårligt, at man kan det, mener du? At man kan bruge indberetninger til noget på den måde? Nej, men hvis det tjener et formål om alene at udskamme nogle mennesker. Jamen det er jo din påstand, at det gør det. Ja, det er det også. Det er også det, der foregår. Det er jo derfor, nogle af os bruger ordet islamofobi. Der kører en vedvarende hets, en sygelig optagethed for det politiske parnas i Folketinget mod vores muslimske medborgere. Vil du egentlig selv sige, at det er en konspirationsteori at sige, at problemer omkring islam, muslimer og mellemøstlig kultur er noget, som politikere og meningsdannere opfinder? Ja. Det er en konspirationsteori. Ja, men din konspirationsteori er i orden, men deres jeg har ikke nogen konspirationsteori. Jeg laver ikke påstanden. Konspirationsteorien er her. Det er teorien om den fascistiske teori om den store befolkningsudskiftning. Det her narrativ om den tredje erkendelse fra Frederik Vad ligger meget, meget tæt op af den fascistiske konspirationsteori om den store befolkningsudskiftning. Altså, at der skulle være en større plan, og muslimerne fra Mellemøsten og alle andre steder er i gang med i realiteten at beskifte den europæiske hvide befolkning ud. Det er en konspirationsteori. Men det er ikke en konspirationsteori, som Frederik Vad eller Kaare Dybvad Bek nogen steder offentligt har bekendt sig til. Er vi enige om det? Nå, men den tredje erkendelse er snublende tæt på det, fordi han snakker om 5. kolonne virksomhed. Det er jo det, han snakker om med, at vi kan ikke være sikre på, at apotekeren og socialbehandleren og pædagogen og læreren, det er det. Det er meget tæt på. Jeg har ikke sagt, at de er fascister, men jeg har sagt, at de er, det er tæt på. De er meget tæt. Man bør ikke være fascist for at tro på den store befolkningsudskiftning, men det er jo en konspirationsteori, og det bliver man nødt til at være ærlig. Der er dele af Socialdemokratiet, som er racister. Socialdemokratiet er ikke et racistisk parti, men der er store dele af Socialdemokratiets ledende politikere, som er racister. Hvad med det? Jamen altså, Frederik Vad. Han er racist? Mod folk, der er har muslimsk baggrund. Du sagde det i flertal. Hvem er mere racister i toppen af Socialdemokratiet? Ja, Kaare Dybvad deltager jo i det arrangement her, og det er der andre socialdemokrater, der også gør det. Er Kaare Dybvad Bek ministeren på området? Er han racist? Han har i hvert fald racistiske tendenser i forhold til, hvordan han ser og taler og agerer over for den danske befolkning, der er muslimer. Må jeg spørge dig som et sidste spørgsmål, Jan Hoby, fordi vi har også andre ting på programmet. Er du egentlig åben for, at der kan være et problem? Altså selvom det ikke er dokumenteret godt nok for dig endnu, er du så egentlig åben for, at der kan være et problem med negativ social kontrol i Danmark? Det kommer an på mere specifikt, hvorfra og for hvem. For eksempel i grupper, hvor islam er udbredt.
Er du åben for, at der kan være et problem med det i Danmark? Ja, formentlig kan der være, ligesom der kan være i alle mulige andre trossamfund, er der folk, der er reaktionære og har en bekymrende forhold til demokrati og selvstændighed og menneskerettigheder. Okay. Så det findes der jo i alle religiøse sammenhæng. Der finder altid en ortodoksi. Okay. Er du åben for, at for eksempel nu, når vi nævnte de her eksempler her, men nu siger du, de ikke er dokumenteret, for eksempel, at der er en sagsbehandler, der siger til en pige i en æresrelateret konflikt, at på krisecenter, det gør vi arabere ikke. Så er det bare, jeg mener, om du er åben for, at islam i nogle dele af Danmark leder til negativ social kontrol? Jamen ikke i den offentlige sektor. Ikke i den offentlige sektor? Det er du slet ikke åben for, at det kan være et problem? Jeg vil gerne, altså nu er den her dagsorden kørt en del over, ikke? Og den er skærpet med Frederik Vads tredje erkendelse, må jeg bare sige. Altså, i forhold til, hvor meget politisk omtale og hvor meget vi beskæftiger os med det i medierne, så må man bare sige, at den rygende pistol, den er ikke fundet endnu, og det er det, der i virkeligheden er problemet. Jan Hoby, næstformand i Landsforeningen for Socialpædagoger. Tak skal du have for at være med. Selv tak. Jeg tror, det giver vores tilrettelæggere ude bagved en række opgaver, at der er flere mennesker, der bliver beskyldt for at være racister heri. Kåre Dybvad Bæk og Frederik Vad blandt andet, som jo selvfølgelig skal have mulighed for at svare på det her. Det skal vi gøre vores ypperste for, at de får lov til.